Velkommen til Børnepartiet. Velkommen til dig, Christian Thulesen Dahl. Tak skal du have. Formand for Dansk Folkeparti. Lige præcis. Og bedre kendt som Tulle. Ja. Er det et øgenavn eller et kælenavn? Begge dele, tror jeg. Begge dele? Ja. Hvem kalder dig det egentlig? Jamen, det er helt fra min skoletid. Og det er lidt et pigenavn, ikke? Er det ikke det? Men det er vigtigt, at man har en god valgplakat. Er det ikke rigtigt? Jo, det og skal det, man. Og det er noget med, at I har nogle ret fede valgplakater hos jer. Ja. For eksempel det her. Ja, er det ikke rart? Det er fandme old school. Ikke også? Og er det vigtigt at have en god ven med på billedet? Kan man godt have sin bedste ven med? Ja, ja, det kan man godt. Man kan også have sin hund med. Det er sjovt, du siger hund. Det er en valgplakat. Fantastisk, ikke? Det ved jeg ikke. Er det det? Jeg kan se, hvem man skal stemme på. Har du et showblik? Har du sådan et valgplakat? Smil. Er det? Ja, det er rigtig godt, det der. Den var god, det er sjovt. Går du nogensinde med kasket? Sjældent. Og så den her. Ja, hjælper du mig lige. Så. Det er lidt en borgmesterkæde, faktisk. Ja. Og så et dyr skal vi have med. Ja, det skal vi. Den der. Prøv lige at se. En hjort. Ja. Ja. Kan du holde den der lidt op? Den der også skal du også med. Det er fedt. Er det showblikket? Sådan der. Det er så godt. Men prøv, vi skal også have håndtegn i. Vi skal faktisk op og stå, fordi det er et meget kompliceret håndtegn. Jamen. Ja. Men Christian, vores håndtegn i Børnepartiet, ikke? Ja. Det er sådan her. Først så gør vi sådan her. Klap. Altså. Sammen med mig. Ja. Ja. Klap. Så op sådan her. Og så tager man begge albuer og gør sådan her. Dysh. Dysh. Ja, og så tager du den her. Dysh. Okay. Og så tager du den her. Dysh. Ja. Og så gør du sådan her. Og så gør man sådan her. Og det kan du lige øve dig lidt på, imens jeg lige fikser noget. Ja. Du lige øve okay. Ja, jeg står og øver mig. Ja. Ja. Og du fikser det, du skal. Altså. Det er altså nemmest, når der står en foran en, som skal gøre det, ikke? Dung, dung. Og så var det begge to. Og så skulle vi lave en krammer. Ja. Det kan jeg godt sagtens nu.